Engang måtte man ryge i busserne, på skolerne, på hospitalerne, og bybilledet det var fyldt med farverige tobaksreklamer, og så var der ingen aldersgrænse for, hvem der måtte købe cigaretter. For godt 30 år siden, der var der faktisk askebægere ved alle folketingsmedlemmers pladser. Men her i 2022 var tonen så en helt anden, da regeringen præsenterede sit nye sundhedsudspil. Alle, der er født i og efter 2010, de skal aldrig starte med at ryge eller bruge andre nikotinprodukter. Og det her er historisk, for det vil i så fald være første gang, at man forbyder nogen på grund af deres fødeår, at de ikke må købe cigaretter, snus og andre nikotinprodukter. Heller ikke, når de bliver voksne. Om nødvendigt er vi klar til at forbyde salg til den her generation ved at øge aldersgrænsen gradvist. Ifølge vores egen afstemning, som over 17.000 af jer har deltaget i, synes en stor del af jer faktisk, at det her er en god idé. Men er det overhovedet muligt at gøre køb af cigaretter ulovligt? Cigaretten får sit store gennembrud i 1900-tallet. Under 1. verdenskrig sørger man nemlig for at holde skyttegravende soldater rigeligt forsynet med cigaretter, fordi de virker nervedæmpende, og de bliver en fast del af det at opholde sig på slagmarken. Da de sejrende amerikanske soldater vender hjem efter krigen med cigaretter i mundvigen, bliver cigaretten et symbol på fred og frihed. I mellemkrigstiden begynder kvinderne også at ryge, og for dem bliver rygning et tegn på frigørelse, efter at det i årevis har været anset som en mandeaktivitet. Da 2. verdenskrig bryder ud, stiger cigaretforbruget igen, og cigaretter bliver igen sendt afsted til udstationerede amerikanske soldater i store mængder. Også herhjemme stiger antallet af rygere i 40'erne, på trods af, at krigens rationeringer faktisk gør det sværere at skaffe tobak. Efter krigen går det så rigtig stærkt. Der kommer flere og flere tobaksmærker til, og markedsføringen af cigaretten intensiveres. Og i 1970'erne topper kurven, hvor næsten 60% af de voksne danskere ryger. De ryger over det hele. I biler, flyvemaskiner, skoler og børnehaver, på restauranter, til private selskaber og endda hos lægen. Og det er ikke engang kun de voksne, der ryger. Mor ryger også. Og hun tæer sig altid over, at jeg ryger meget mere end hende. Og så får hun sådan en anfald. Men snart begynder debatten om det er usundt at ryge at sprede sig. Og i 1995 får Danmark så sin første rygelov. Den sikrer røgfri miljøer på offentlige arbejdspladser og i visse statsejede transportmidler. Og den forbyder rygning på hospitaler, i skoler og andre institutioner. Formålet er, at det skal blive muligt at undgå passiv rygning. Og i 2002 bliver det så forbudt at reklamere for tobak. Jeg synes, at det er noget pjat at bruge så mange penge på at fjerne, når folk uden mærke godt ved, at der køber cigaretter alligevel, og de holder ikke op med at ryge af den grund. Og først i 2004 bliver det ulovligt for unge under 16 at købe tobak. En aldersgrænse, der i 2008 bliver sat op til 18 år, som den er i dag. I 2007 kommer en ny omfattende rygelov, som gør det forbudt at ryge indenfor på private arbejdspladser, restauranter og større værtshuse. Tvangsafvænding til en hel befolkning, det er fuldstændig tåbeligt. Vi bestemmer sgu selv. Siden da har politikerne flere gange sat priserne på cigaretter op, og i dag der betaler man altså 55 kroner for sådan en her pakke. Og det er altså dem, som regeringen drømmer om at gøre ulovlige at købe for dem, der er født i år 2010 eller derefter. Christina, du kender jo cigarettens historie, som vi lige har opridset rigtig godt. Tror du på, at cigaretter bliver ulovlige? Jeg tror det ikke, men jeg håber det. Jeg tror det ikke, fordi det er et meget drastisk forslag, som er kommet nu, og det møder modstand. Et drastisk forslag, hvad mener du? Jeg mener, det er drastisk, fordi man tager en hel årgang og ligesom afskærer dem fra at få adgang til de her produkter. Og det tror du ikke på blandt realitet? Det er en god måde at gøre det på, fordi at lovgivning er med til at ændre folks normer og adfærd. Det er det de stærkeste virkemidler, der er, hvis noget er forbudt. I dag ryger cirka 500.000 danskere cigaretter hver dag, og i takt med, at den generelle befolknings cigaretforbrug er faldet, er de ungeste også. I 2010 røg 17,5% af alle unge mellem 16 og 24 år dagligt, og i 2021 var det tal faldet til 9,5%. Til sammenligning er det stadig 16% i deres forældres generation, der stadig ryger. Men på trods af faldet erklærede regeringen sig altså klar til at gøre alle generationer født i eller efter 2010 nikotinfri. Dog med et lille, eller faktisk ret vigtigt, skulle det vise sig, forbehold. Det bliver juridisk selvfølgelig en udfordring, men det må vi kunne løse. Og få uger senere viste det sig da også, at et EU-direktiv sætter en stopper for sundhedsministerens optimisme.
I et svar til Folketinget skrev Sundhedsministeriet, at det var dets vurdering, at et totalt forbud mod tobaksprodukter ikke er muligt inden for rammerne af tobaksvaredirektivet i dag. Og ifølge ministeriet kan der gå op til 2 år, før EU-kommissionen kommer med et forslag til ændringer af direktivet, som så efterfølgende skal forhandles på plads mellem medlemslandene. Men inden det kom frem, der nåede vi at spørge jer brugere her på kanalen, om I syntes, at forslaget var fornuftigt. Og her svarer 43% af jer, ja, rygning er usundt og koster samfundet virkelig mange penge. 36% siger, nej, politikerne skal ikke bestemme, hvad vi indtager. Og 21% af jer har svaret, ved ikke, kan både se fordele og ulemper ved forslaget. Nu er det jo ikke ligefrem en videnskabelig undersøgelse, vi har lavet, men overrasker det dig? Ja, det overrasker mig egentlig. Jeg er sådan lidt glædeligt overrasket, fordi unge mennesker vil jo også gerne gøre oprør. Og unge mennesker prøver grænser af og prøver nye ting, især når de så hører noget er forbudt. Og det er åbenbart sådan, at den viden, der er kommet ud i samfundet om de skadelige virkninger af cigaretter, den opvejer nu det oprør. Så finder de nok andre måder at gøre oprør på som ung. Hvordan tror du egentlig, at et reelt forbud vil blive modtaget af den generelle befolkning? Jeg tror ikke, det vil blive modtaget med velkommen. Altså, der er jo stadigvæk en fjerdedel af befolkningen, der ryger. Og historisk set har der været ramaskrig, hver gang der har været lovforslag om tobak. Christina, en af vores brugere har kommenteret på afstemningen her. Ja, for det går jo super med at forbyde hash. Altså, har vedkommende ikke også en pointe i, at det kan godt være, at de her cigaretter så bliver ulovlige for en overgang? Men de skal da nok kunne finde ud af at skaffe dem på anden vis. Jamen, sådan har det altid været. Altså, ja. Når der er nogle forbud, så skaffer folk det jo på anden vis. Det er stadigvæk også normsættende. Hvis noget er ulovligt, så tænker vi over, hvad vi gør på den anden side af den grænse. Hvis du må køre 110 og køre 120, så er det sådan mere okay, end hvis du kører 120, når du må køre 80. Altså, lovgivning er bare et vigtigt greb i lommen, vores politikere har for at ændre befolkningens adfærd. Så hvornår tror du, at vi får et reelt forbud mod cigaretter? Det ved jeg ikke. Der er jo hele tiden ballade omkring de her forslag. Det er en del af det. Men det lader jo til også efter jeres meningsmåling, at man begynder også at synes blandt den unge befolkning, at det er skadeligt. Det koster mange penge. Regeringens idé om et generationsforbud mod køb af cigaretter bliver altså ikke en realitet lige foreløbig. Og det er dels fordi, det vil kræve den her ændring af EU-direktivet, men også fordi regeringen ikke har et flertal i Folketinget for forslaget, som det ser ud lige nu. Som kommentar til vores afstemning her, var der en af jer, der skrev, ja tak til mere frihed, nej tak til mere kontrol og statsmagt. Og det fik mig til at tænke på, om de her cigaretter altså stadig symboliserer frihed, eller hvad symboliserer sådan en cigaret for jer i dag? Del det med os i kommentarfeltet. Og husk at abonnere på Essensen, hvis I altså ikke allerede gør det.